Mit navn er Christian. I dag er jeg en gammel mand. Nu har jeg alt, hvad jeg behøver. En kone, en familie og et hjem. Det vigtigste er, at jeg endelig er lykkelig. Men i mange år havde jeg ingenting. Ingen penge, intet hjem. Der var tider, hvor jeg ikke længere ville leve. Jeg var træt af at kæmpe og træt af at håbe. I de år søgte jeg kun efter én ting. Jeg ville være lykkelig. Længe troede jeg, at lykke var noget, man skal finde. Et sted derude. Men livet lærte mig noget andet. I dag ved jeg. Lykke er ikke noget, man finder. Lykke er noget, man kæmper for. Det her er min historie. Ufiltreret og ægte. Jeg fortæller den, fordi jeg ved, hvordan det føles at miste alt og stadig gå videre. Når jeg ser tilbage i dag, så ser jeg cirka en dreng, der tidligt lærte at være stille og vente. Jeg voksede op i fattigdom. Penge var altid et problem. Der var aldrig nok. Jeg hørte ofte voksne tale om regninger, om husleje og om bekymringer. Jeg forstod ikke helt ordene, men jeg mærkede frygten. Vores hjem føltes aldrig trygt. Det var et sted, hvor man skulle passe på. Min far var ofte væk. Og når han var hjemme, bragte han ingen ro. Nogle gange var han larmende, nogle gange var han vred. Jeg vidste aldrig, hvordan dagen ville ende. Som barn lærte jeg at læse stemningen i rummet. Jeg hørte skridt og stemmer. Jeg mærkede, hvornår jeg burde forsvinde. Jeg lærte at lade være med at stille spørgsmål. Jeg lærte at forvente ingenting. Min mor var ofte træt. Hun gjorde, hvad hun kunne, men hun var alene. Jeg så, hvor hårdt det var for hende. Jeg ville hjælpe, men jeg var bare et barn. I skolen følte jeg mig anderledes. Andre børn havde rene klæder og lå meget. Jeg skammede mig over mine sko og min taske. Jeg talte lidt. Jeg ville ikke vække opmærksomhed. Jeg var bange for, at nogen skulle se, hvor lidt vi havde. Jeg var bange for, at nogen skulle stille spørgsmål. Hjemme lærte jeg at være stærk. Ikke larmende stærk, men stille stærk. Jeg lærte at skjule mine følelser. Når jeg var ked af det, så sagde jeg intet. Når jeg var bange, sagde jeg intet. Jeg troede, det var normalt. Jeg troede, sådan er livet. Ingen forklarede mig noget andet. Ingen sagde, at børn skal føle sig trygge. Ingen sagde, at lykke må føles. Jeg så kun lykke hos andre. Det var som et billede bag glas. Jeg kunne se det, men ikke nå det. Nogle gange spurgte jeg mig selv, hvad det jeg gjorde det forkert. Jeg tænkte, måske er jeg ikke god nok. Måske fortjener jeg det ikke. Disse tanker kom stille, men de blev. Jeg lærte tidligt, at man ikke kan regne med andre. Hvis du falder, rejser du dig alene. Hvis du græder, hører ingen det. Hvis du har brug for hjælp, er ingen der. Disse regler lærte jeg uden ord. De var bare der. Hvert år blev de stærkere. Jeg bar dem i mig uden at mærke det. Nogle nætter lå jeg vågen og hørte lyde udefra. Biler, stemmer, skridt. Jeg følte mig lille. Jeg følte mig alene. Jeg forestillede mig, hvordan et andet liv kunne være. Et liv med ro. Et liv uden frygt. Men disse billeder føltes ikke ægte. De føltes langt væk. Lykke var ikke en følelse for mig. Det var et ord. Et fremmed ord. Noget for andre mennesker. Noget for senere. Jeg sagde ofte til mig selv, at jeg bare skal holde ud. At jeg skal være stærk. At jeg ikke må klage. Så blev jeg ældre. Med denne tanke i hovedet. Jeg skal være stærk alene. Jeg må ikke fejle. For mig betød at fejle at blive det barn igen. Uden beskyttelse. Uden sikkerhed. Allerede som barn lærte jeg, at lykke ikke er en selvfølge. Og den tanke fulgte mig længe, også da jeg blev voksen. Da jeg blev ældre, ønskede jeg kun én ting. Et andet liv. Jeg ville ikke længere føle usikkerhed. Jeg ville ikke længere være bange hver dag. Jeg sagde til mig selv, at livet må blive bedre, hvis jeg arbejder hårdt.
Jeg troede fast på det. Jeg var ung og havde håb. Jeg tænkte, at håb er nok. Jeg begyndte at arbejde så snart jeg kunne. Det var ikke et særligt job. Det var hårdt og dårligt betalt, men det var en start. Jeg var stolt af at tjene mine egne penge. Det føltes som en lille sejr. For første gang kunne jeg bidrage med noget. For første gang følte jeg mig ikke helt hjælpeløs. Jeg arbejdede meget. Jeg ville vise, at jeg ikke er doven. Jeg ville vise, at man kan stole på mig. Arbejdet gav mig struktur. Det gav mig følelsen af at være brugt. I den tid begyndte jeg at drømme. Jeg forestillede mig, hvordan mit liv kunne være. En lille lejlighed. Et fast job. Et roligt liv. For mig betød penge tryghed. Tryghed betød lykke. Så enkel var min tanke. Jeg mødte en kvinde. Hun var venlig og stærk. Hos hende blev jeg rolig. For første gang føltes en del af livet stabil. Vi talte om fremtiden. Om et fælles liv. Om planer. Jeg ville gøre alt rigtigt. Jeg ville være en god partner. Jeg ville være en, man kan regne med. Med forholdet kom nyt ansvar. Jeg mærkede det hver dag. Jeg ville ikke fejle. Jeg ville ikke blive som min far. Jeg sagde til mig selv, at jeg vil gøre det bedre. At jeg har alt under kontrol. Men livet holdt ikke op med at være svært. Penge var stadig et problem. Regninger kom. Bekymringer kom. Jeg arbejdede endnu mere. Jeg tog hver chance. Jeg troede, at hvis jeg bare gør nok, bliver alt godt. Nogle gange var jeg træt. Nogle gange havde jeg tvivl. Men jeg talte ikke om det. Jeg ville være stærk. Jeg troede, styrke betyder at vise ingen frygt. I mit hoved fandtes en klar plan. Først arbejde. Så penge. Så tryghed. Så lykke. Jeg fulgte planen hver dag. Men jeg mærkede ikke, hvor meget pres jeg lagde på mig selv. Jeg mærkede ikke, hvor bange jeg var for at fejle. Denne frygt var altid der. Stille men stærk. Jeg var bange for igen at have intet. Bange for at være den dreng, der stod alene. Jeg ville have et andet liv for enhver pris. Jeg ville bevise, at jeg kan klare det. Men livet havde sine egne regler. Det fulgte ikke min plan. Det var stærkere end mit håb. Og langsomt begyndte jeg at forstå, at god vilje ikke altid er nok. På et tidspunkt begyndte alt at vælte. Det job, jeg troede så meget på, virkede ikke længere. Der kom mindre arbejde, og pengene fulgte med ned. Jeg sagde det til mig selv, det er en dårlig fase, og jeg klarede det ved at arbejde hårdere. Men lige meget hvor meget jeg kæmpede, var det ikke nok. Regninger blev liggende, og gæld voksede langsomt, men sikkert. Jeg frygtede hvert eneste besøg ved postkassen. Jeg åbnede ikke brev med det samme, for jeg vidste, hvad der stod. Krav, rykkere, tal jeg ikke kunne betale. Med pengeproblemerne kom spændingerne. Hjemme blev der stille, alt for stille. Samtaler blev korte, blikke blev hårde. Forholdet led. Vi skændtes om småting, men altid om det samme. Penge, bekymringer, frygt. Jeg ville ordne alt, men jeg vidste ikke hvordan. Jeg følte mig som en fiasko. Jeg havde jo lovet at gøre alt rigtigt. Jeg havde lovet at skaffe stabilitet, men jeg mistede kontrollen. En dag gik hun. Ikke af vrede, men af udmattelse. Jeg forstod hende, og alligevel gjorde det ondt. Jeg stod tilbage med mine tanker, min gæld og min søn. Han var lille. Han forstod ikke, hvad der var sket. Han spurgte ikke meget. Han så bare på mig. Det blik ramte mig dybt. Jeg vidste, uanset hvad der skete, var jeg ansvarlig for ham, selvom jeg knap selv kunne fortsætte. Så kom det øjeblik, jeg frygtede mest. Jeg kunne ikke længere betale huslejen. Døren lukkede, ikke højt, bare sådan. Pludselig stod jeg ude på gaden med en taske og min søn i hånden. Jeg husker det øjeblik meget tydeligt. Der var intet drama, ingen musik, ingen store ord.
kun en dør, der ikke åbnede igen, og jeg vidste noget grundlæggende var ændret. De første nætter uden hjem var svære. Vi gik meget, fordi jeg ikke ville stå stille. At stå stille føltes som at give op. Gaderne var larmende, biler kørte forbi, mennesker passerede os. Ingen så os rigtigt. Jeg følte mig usynlig, og samtidig skammede jeg mig meget. Jeg ønskede ikke, at nogen skulle kende mig eller stille spørgsmål. Trætheden kom hurtigt. Den satte sig i min krop og i mine tanker. Hvert skridt føltes tungt. Jeg var overvældet. Jeg vidste ikke, hvor vi kunne sove, og jeg vidste ikke, hvad der nu skulle ske. Jeg var bange, meget bange. Ikke kun for mig, men mest for min søn. Jeg sagde igen og igen, jeg skal være stærk og ikke fejle, men jeg følte mig meget lille. Der var øjeblikke, hvor jeg bare sad på en bænk eller på jorden og gjorde ingenting. Jeg stirrede på mine hænder, de hænder, der skulle have skabt så meget. Nu holdt de bare fast i min søn og i håbet om, at dette ikke er for evigt. Jeg vidste ikke nær hvor dybt jeg endnu ville falde, men jeg mærkede, at dette kun var begyndelsen. Nu blev det alvor. Efter faldet kom det dybeste punkt. Livet uden et hjem havde hverken start eller slutning. Dagene flød sammen. Jeg vidste ofte ikke sådan, hvilken dag det var. Om morgenen vågnede jeg træt, om aftenen var jeg endnu mere træt. Vi søgte steder, hvor vi kort kunne blive. Herberger var larmende og fulde. Mange mennesker, mange historier, meget smerte. Jeg følte mig ikke tryg der, men jeg havde her intet valg. Nogle gange fik vi en plads, nogle gange ikke. Så gik vi videre. Offentlige toiletter blev steder, hvor jeg gemte mig. Ikke fordi de var gode, men fordi de havde døre. Døre gav mig et øjebliks følelse af beskyttelse. Jeg skammede mig meget. Jeg ønskede ikke, at nogen så mig sådan. Jeg ville ikke forklare, hvorfor jeg var der. Jeg ville ikke ynkes. Så jeg væk, når folk gik forbi. Jeg sænkede blikket. Jeg gjorde mig lille. Min søn spurgte nogle gange fra dem, hvorfor vi går så meget. Jeg sagde til ham, at vi er på vej. At det snart bliver bedre. Jeg håbede, min stemme lød rolig. Indeni var den det ikke. Indeni var kaos. Jeg tænkte meget. For meget. Tanker kom om natten, når det blev stille. Tanker om fejl. Tanker om valg. Tanker om, hvorvidt jeg har svigtet. Jeg spurgte mig selv, om jeg er stærk nok. Jeg spurgte mig selv, om jeg skader min søn. Nogle gange tænkte jeg, måske er det lettere ikke at være her mere. Ikke af vrede, ikke af drama, men af træthed. Dybt liggende træthed. Jeg følte mig tom. Som om jeg havde givet alt og fået intet igen. Disse tanker gjorde mig bange. Jeg ville ikke have dem, men de kom alligevel. Jeg sagde det igen og igen til mig selv, at jeg må blive. At jeg må holde ud. Men nogle gange vidste jeg ikke længere, hvorfor. Jeg søgte lykke, men jeg vidste ikke længere, hvordan den ser ud. Før troede jeg, lykke er penge. Så troede jeg, lykke er tryghed. Nu vidste jeg det ikke mere. Alt føltes lige tungt. Dagene startede med bekymringer og sluttede med bekymringer. Jeg prøvede at virke stærk foran min søn. Jeg smilede, selvom jeg ikke havde lyst. Jeg fortalte ham små historier for at distrahere ham. Hans smil var ofte det eneste, der gav mig kraft, men selv den kraft føltes nogle gange svag. Der var øjeblikke, hvor jeg bare sad og trak vejret. Ikke mere. Jeg talte skridt. Jeg talte minutter. Jeg sagde til mig selv, en dag mere. Kun denne dag. Jeg lærte sådan, hvor lang en dag kan være. Jeg lærte også, hvor stille smerte kan være. Ingen så den udefra. Jeg fungerede. Jeg gik videre. Men indeni var det mørkt. Meget mørkt. Jeg søgte lykke, men jeg vidste ikke længere, hvorfor jeg søgte den. Og alligevel gik jeg videre. Ikke af håb. Men fordi opgivelse føltes endnu tommere. Chancen kom ikke med larm.
Den kom ikke med applaus eller store løfter. Den kom stille, næsten tilfældigt på en helt almindelig dag. En person talte med mig, en kort samtale, et par spørgsmål. Så et tilbud, en praktikplads. Ingen løn, ingen sikkerhed. Kun arbejde. Mange ville have sagt nej. Mange havde ikke råd. Jeg heller ikke. Men jeg vidste, at det måske var min eneste chance. Der var mange ansøgere. Unge mennesker med rene jakkesæt, med eksamensbeviser, med faste boliger. Jeg havde intet af det. Jeg havde kun mig selv. Og min vilje. Jeg sagde ja. Ikke fordi det var let, men fordi jeg så ingen anden vej. Hver morgen der stod jeg tidligt op. Jeg afleverede min søn og gik på arbejde. Jeg lod som om alt var normalt. Ingen måtte vide, at jeg ikke havde et hjem. Jeg ville ikke behandles anderledes. Jeg ville ikke ynkes. Så jeg tav. Jeg smilede. Jeg arbejdede. Praktikken var hård. Meget hård. Der var klare regler. Kun de bedste kunne blive. Kun én ville få jobbet. Det vidste jeg. Jeg mærkede presset hver dag. Jeg arbejdede hurtigere. Jeg lærte mere nøje. Jeg stillede spørgsmål og lyttede nøje. Når andre gik hjem, blev jeg. Ikke fordi jeg skulle, men fordi jeg ville. Om natten læste jeg. Jeg sad træt og læste tal, navne, regler. Mine øjne brændte, mit hoved var tungt. Ofte faldt jeg næsten i søvn. Men jeg fortsatte. Jeg tænkte på min søn. Jeg tænkte på hans ansigt. Jeg tænkte på, hvordan han så på mig. Det gav mig kraft. Ikke meget, men nok. Der var dage, hvor jeg var bange. Bange for at blive opdaget. Bange for at fejle. Bange for, at alt var spildt. Jeg spurgte tit mig selv, om jeg var god nok. Om jeg hørte til her. Men jeg huskede alt, der lå bag mig. Gaden. Nætterne. Mørket. Jeg sagde til mig selv, at jeg har overlevet hver dag. Så kan jeg også klare denne dag. Jeg skjulte sandheden godt. Ingen vidste, hvor jeg sov. Ingen vidste, hvor træt jeg var. Jeg fungerede. Jeg måtte fungere. Der var ingen tid til fejl. Hver dag talte. Hver opringning talte. Hvert blik fra chefen talte. Nogle gange følte jeg mig som en skuespiller. Jeg spillede en mand med kontrol. Indeni havde jeg næsten ingen, men langsomt ændrede noget sig. Små ting. En ros. Et nik. Et lille smil. Ikke meget. Men nok til at mærke håb. Forsigtigt håb. Jeg tillod mig ikke at føle for meget. For ofte var jeg blevet skuffet. Men dybt i mig begyndte noget at vokse. En tanke. Måske er det nok. Måske klarer jeg det. Jeg arbejdede videre. Dag for dag. Uden pause. Uden garanti. Jeg vidste, chancen er lille. Meget lille. Men jeg var klar. Klar til at kæmpe. Klar til at blive. Klar til at give alt. Ikke for penge. Ikke for succes. Men for et andet liv. For min søn. For mig. Chancen var lille, men jeg var klar. Jobbet kom stille ind i mit liv. Der var ingen stor stund, ingen jubel, ingen stolthed. Det var bare en samtale, et håndtryk og et ja. Da jeg fik beskeden, følte jeg intet, som folk kalder succes. Jeg trak bare vejret dybt. For første gang i meget lang tid følte jeg ro. Ikke lykke, ikke glæde, men ro. Jeg havde arbejde. Rigtigt arbejde. Ikke længere håb uden jord. Ikke venten i tomhed. Det var kun en begyndelse, men det var min. Næste morgen stod jeg op og vidste, hvor jeg skulle hen. Den tanke ændrede alt. Mit liv blev ikke straks bedre. Jeg tjente lidt penge. Meget lidt. Jeg måtte stadig tælle hver krone. Jeg talte mine penge. Jeg planlagde hvert køb. Men der kom struktur. Jeg fik en daglig rytme. Jeg vidste, hvornår jeg står op, går og kommer hjem. Det gav mig støtte. Jeg havde igen et fast sted at gå til. Først var det kun et rum, et lille værelse. Ikke et pænt værelse. Men det havde en dør. En dør, jeg kunne lukke. Det var nyt for mig.
Jeg behøvede ikke længere gemme mig om Jejlen. Jeg behøvede ikke længere gå videre, når det blev mørkt. Jeg kunne blive. Med tiden lærte jeg at sænke farten. Før løb jeg altid. Fra frygt, fra fortid, fra nederlag. Nu lærte jeg at blive stående. Jeg lærte at holde ud. Ikke hver dag var god. Der var dage, hvor jeg var træt, hvor gamle tanker kom tilbage. Men jeg havde noget, jeg ikke havde før. Fast grund. Stabilitet kom ikke pludseligt. Den kom stille. Skridt for skridt. Uge for uge. Senere flyttede jeg ind i en lille lejlighed. Også den var ikke perfekt, men den var mit hjem. Min søn havde en seng, et bord, et sted til sine ting. Jeg så, hvordan han blev roligere, hvordan han sov bedre, hvordan han grinede. Det grin betød mere for mig end alle penge. Jeg begyndte at forstå, at mit liv havde ændret sig, uden at jeg råbte det. Jeg havde ingen stor succes. Ingen klappede. Ingen lykønskede mig. Men jeg havde støtte. Jeg havde noget at holde fast i. Arbejde, orden, et sted. Jeg lærte, at lykke ikke altid larmer. Nogle gange så er lykke bare at stå op og vide, hvor man hører til. Jeg lærte, at stabilitet kræver tid, tålmodighed, ansvar. Jeg kunne ikke styre alt, men jeg kunne blive. Og dette at blive blev min største styrke. Jeg havde ingen succes. Jeg havde støtte. Jeg mødte hende, da mit liv blev roligere. Ikke godt, ikke let, bare roligere. Det var ikke et særligt møde. Ingen filmscene. Ingen følelse af øjeblikkelig lykke. Det var et almindeligt møde på en almindelig dag. Vi talte lidt. Om enkle ting. Om arbejde. Om hverdagen. Jeg mærkede, at jeg ikke behøvede at lade som om. Det var nyt for mig. Jeg var forsigtig. Meget forsigtig. Jeg havde lært, at nærhed kan være farlig. Nærhed betyder tab. Nærhed betyder frygt. Alligevel blev jeg. Hun blev også. Vores begyndelse var ikke perfekt. Jeg var ofte stille. Hun lagde mærke til det. Hun spurgte ikke meget. Hun lyttede. Denne lytten var uvant for mig. Jeg var ikke vant til, at nogen bliver uden at kræve noget. Langsomt begyndte jeg at stole på hende. Ikke på én gang. Skridt for skridt. Jeg fortalte hende om mit arbejde, om min søn. En dag fortalte jeg hende også om min fortid. Ikke alt. Ikke med det samme. Men nok. Jeg fortalte om nætterne uden hjem. Om frygten. Om skammen. Jeg var bange for, at hun ville gå, når hun vidste det. Jeg var bange for at miste alt igen. Hun lyttede. Hun sagde ikke meget. Men hun blev. Det, at hun blev, var svært for mig. Sværere end fattigdom. Sværere end træthed. For nu havde jeg noget at miste. Med hende kom en ny følelse. Sårbarhed. Når man intet har, kan man intet miste. Men når man har nærhed, kan man blive såret. Jeg måtte lære at sige og holde det ud. Jeg måtte lære ikke at løbe væk, når det blev svært. Vores liv blev ikke et eventyr. Der var ingen stor vending. Der var hverdag. Samtaler om aftenen. Tavshed om morgenen. Fælles beslutninger. Små konflikter. Små løsninger. Nogle gange sad vi bare der, uden ord. Tidligere kunne jeg ikke have holdt det ud. Tidligere så havde jeg brug for bevægelse, larm, flugt. Nu lærte jeg at være stille. Hos hende. Med hende. Min søn var del af dette liv. Hun tog sig tid til ham. Ikke meget, ikke højt. Bare være der. Det betød meget for mig. Jeg så, hvordan han stolede på hende. Hvordan han åbnede sig. Det gjorde mig bange. For jeg vidste, hvor smertefuldt tab kan være. Jeg ville beskytte ham. Jeg ville beskytte os. Men jeg lærte, at man ikke kan styre alt. Familie opstår ikke ved planlægning. Den opstår ved at blive. Ved at lytte. Ved tavshed. Ved dage, hvor intet særligt sker. Jeg mærkede, at jeg ændrede mig. Jeg behøvede ikke længere bevise, at jeg er stærk. Jeg måtte være træt. Jeg måtte være usikker, og hun gik ikke. Den oplevelse var ny for mig. Den satte mine gamle regler i tvivl.
Reglerne fra min barndom. Ingen hjælper dig. Bliv alene. Vær stærk. Nu lærte jeg noget andet. Nærhed er risiko, men uden risiko findes ingen lykke. Lykke gør en sårbar, og netop det gjorde mig bange. Men jeg blev. Hver dag lidt mere. Jeg lærte, at man ikke altid behøver at starte forfra. Sommetider er det sværere bare at blive. At blive, når man er bange. At blive, når gamle tanker vender tilbage. At blive, når det ville være lettere at gå. At blive var min største udfordring. Og langsomt forstod jeg, at netop der lå mit nye liv. At blive er sværere end at begynde forfra. I dag, mange år senere, er jeg en gammel mand. Når jeg ser tilbage, ser jeg ikke et perfekt liv. Jeg ser en vej med omveje, med fejl og med ar. Min søn er blevet voksen. Han er rolig. Han står sikkert i livet. Når jeg ser på ham, ved jeg, at han føler sig tryg. Det var mit største ønske. Jeg har et hjem. Intet stort hus, intet særligt hus. Men det er ægte. Det er et sted, hvor jeg bliver. Det er et sted, hvor mit liv sker. Ikke alt er perfekt. Der er dage, hvor gamle minder kommer. Der er tanker, som bliver. Nogle arter forsvinder ikke. De minder mig om, hvor jeg var. Og om, hvor langt jeg er gået. Min hverdag er blevet stille. Om aftenen kommer jeg hjem. Jeg lukker døren bag mig. Før lukkede jeg døre for at gemme mig. Nu lukker jeg dem for at ankomme. Jeg sætter mig. Jeg trækker vejret. Nogle gange så høres jeg kun stilheden. Den stilhed havde jeg ikke før. Den er ikke et tegn på tomhed. Den er et tegn på tryghed. Jeg har lært, at lykke ikke er et stort øjeblik. Ikke et øjeblik, man kan holde fast i. Lykke er ikke et mål, man når og så krydser af. Det er heller ikke et fund. Ikke noget, der pludselig ligger foran dig. Lykke er noget, der bliver, når du bliver. Den viser sig ikke højt. Den viser sig i hverdagen. I små ting. I ansvar. Jeg har taget ansvar. For mit liv. For mine valg. For de mennesker, jeg elsker. Jeg har lært ikke at give mig selv op. Ikke i svære tider. Ikke i gode tider. Før troede jeg, lykke kom udefra. Fra penge. Fra succes. Fra anerkendelse. Nu ved jeg, at lykke vokser indeni. Den vokser, når man bliver, selvom det er svært. Når man ikke flygter, når frygten kommer. Når man viser sig, og selvom man er sårbar. Mit liv er ikke specielt. Men det er mit. Jeg blev. Og det at blive ændrede alt. Jeg fandt ikke lykke, jeg byggede den selv. Hvis du har læst denne historie hertil, så er du blevet. Måske ikke kun ved mine ord, men også ved dig selv. Måske genkender du dig selv i nogle tanker. Måske har du også haft tider, så hvor alt var svært og intet sikkert. Jeg vil spørge dig, hvor står du lige nu i dit liv? Løber du stadig, som jeg gjorde før? Eller har du fundet et øjeblik, hvor du kan stå stille? Tror du stadig, at lykke kommer pludseligt? Eller mærker du dybt inde, at den kræver tid? Jeg ved om, hvor let det er at miste sig selv, når man bare fungerer. Jeg ved også, hvor svært det er at tage ansvar, når man er træt. Men jeg har lært, at netop der begynder noget. Ikke i den store succes, ikke i det perfekte øjeblik, men i at blive. Derfor spørger jeg dig, hvad løber du måske fra? Og hvad ville der ske, hvis du gik et skridt langsommere? Du skal ikke løse alt på én gang. Du skal ikke være lykkelig i dag. Du skal bare blive her. En dag. Et skridt. Et åndedrag. Hvis du intet har, betyder det ikke, at det altid vil være sådan. Hvis du er bange, betyder det ikke, at du er svag. Det betyder kun, at noget er vigtigt for dig. Se på dit liv, som det er nu. Ikke som det burde være, eller som andre forventer, men som det virkelig er. Hvad holder dig lige nu? Hvad giver dig støtte, selv om det er lille? Måske er det et menneske, måske en tanke. Måske bare det faktum, at du stadig er her.
Tag det alvorligt. Byg videre på det. Vent ikke på, at alt bliver perfekt. Det bliver det ikke. Men det kan blive ægte. Det kan blive roligt. Det kan blive dit. Bliv hos dig selv, også når det er ubehageligt. Bliv i dit liv, også når det stiller spørgsmål. Lykken venter ikke et eller andet sted for enden af en vej. Den opstår der, hvor du vælger at blive. Hvis du i dag træffer én beslutning, så lad det være denne. Giv ikke dig selv op. Ikke i dag. Ikke i morgen. Bliv. For netop der begynder din egen forståelse af lykke. Tak fordi du tog dig tid til denne historie. Tak fordi du blev til slutningen. Hvis disse ord har rørt dig, eller hvis du har genkendt dig selv, så lad mig vide det. Et like hjælper mig meget, så disse historier kan nå andre mennesker. Hvis du vil høre flere ægte, rolige og personlige historier, så abonner på kanalen. Her handler det om det virkelige liv, om fejl, om håb og om modet til at gå videre. Del gerne denne historie med nogen, der har brug for den. Husk, du er ikke alene, og det er okay at gå skridt for skridt. Tak fordi du er her.